Det må vi heller. Så jeg vil høre, om der er nogle spørgsmål eller nogle kommentarer, for dig. Ja, jeg har også det ene der, hvor jeg har svært ved at sluge den der med, at jo større lidelse, jo større indsigt. Altså samtidig, der kan man altså godt nøjes med en lille pust, hvis det er på en vigtig måde. Ja. For at man har forståelsen på. Ja. Ja. Jo, altså med hensyn til at udvikle sig ved at føle smerter og lidelser, så er det tit, sådan, kan man sige, mest behageligt at få det i små doser. Men man kan også sige, at det kan have sin fordel at få smerten og lidelsen i store doser. Fordi i stedet for at have 10 liv sådan lidt i gråzone, så kan man måske have et liv med meget smerte, og så kan man have 9 gode liv, hvor man ikke får så meget smerte. Så det er nogle gange at det er et spørgsmål om at sortere det lidt. Altså, for Martinus generelt virker det faktisk sådan, at skæbnen bliver samlet lidt op og lidt koncentreret. Og specielt siger han, at den slemme eller hårde skæbne kommer i tidspunkter, hvor man er ude af balance, hvor man er destabiliseret. Altså i perioder, hvor man er lykkelig, glad og tilfreds med livet, der kan man ikke få dårlig skæbne. Den kommer altså, når man er ude af balance. Og det er faktisk lidt af en kosmisk forklaring på, at én ulykke kommer sjældent alene. Og det er ligesom, hvis man der bokser og har parader nede, så får man en efter den anden gode. Altså i håndbold eller fodbold, der er simpelthen ikke noget forsvar, målene suser bare ind. Og sådan er det faktisk altså også. Man kan næsten sige, at man får store huller i aframmen, altså forsvaret forsvinder helt, hvis man er helt destabiliseret og utilfreds og helt ud af dem. Så det er altså lidt af en baggrund for, at en kosmisk baggrund for, at én ulykke kommer sjældent alene. Men nu nævnte jeg også gerne dementere, fordi jeg synes næsten hver gang, jeg har en bud, det mest er meget godt, så kommer der en bud. Jo, men så med hensyn til, for at vende tilbage til det, du siger med indsigten, der er det jo sådan set det med, det jeg er inde på, men det at tale om udviklingen af følelsen, af følelsesenergien. Vi har ligefrem et følelseslegeme, og Martinus kalder også følelsen for kærlighedsenergien. Men følelse, det er ikke nogen intellektuel energi, og følelse, det er ikke en energi, som giver indsigt. Men altså følelsen i sig, følelsen, det skal erfares. Man kan ikke udvikle sin følelse med studier, med bøn og så videre. Altså følelse kan kun udvikles ved, at man føler. Og uanset om man er primitiv dyr, eller primitiv menneske, eller planter, altså lige så snart levende væsen i den fysiske verden bliver udsat for mishandling og lidelse, så udvikles dets følelseslæge. Og det er helt sikkert, at planter og dyr, de er overhovedet ikke bevidst i, at deres følelseslæge bliver udviklet. De har altså ikke nogen som helst indsigt om, at deres følelse bliver udviklet. Og jeg vil også sige, langt hen ad vejen, at der er mange mennesker, som heller ikke har nogen indsigt i, at deres følelse udvikles. Men det kan man sige, det er jo i hvert fald et gode, at uanset om man har indsigt i det, uanset om man forstår det eller ej, så virker det. Det har altså virkelig en effekt, at når man får smerten og lidelsen, ikke sandt, så udvikler man sig. Det er da forståeligt, at man i en svær situation har mange smerter og problemer, så vil man da gerne lige have skruet lidt ned for det, og altså ikke have så koncentreret. Men det er altså det, at vi skal igennem den samme mængde lidelse alle sammen. Vi skal alle sammen blive fuldkomne, og for at blive det samme, så må man også opleve det samme. Og for at nå den samme kærlighedsstandard, skal vi alle sammen igennem den samme mængde lidelse. Derfor skal man også være meget forsigtig med at vurdere folk på grundlag af det liv, de har nu. Jamen, jeg har ingen problemer. Jeg er højt udviklet og ser alle de problemer, du har. Jeg er en af de mere primitive. Man ved ikke, hvad man selv står for i næste liv, og man ved ikke lige, hvad man selv har været igennem. Det kan man ikke vide noget om. Men det er jo godt at vide, der er en, der sidder længere op ved den andre. Vi skal have den samme mængde alle sammen. Og så er det så måske lidt af temperamentsspørgsmål. Nogle gange så får man altså i store doser. Men får man stor dosis nu, så er det jo overstået. Det er måske et dårligt eksempel, men når jeg er færdig med at studere, så har jeg jo studiegæld, ikke sandt? Så hver måned, så går man hen og betaler de der 500 kroner, og hver gang kvartal er over, så kom der en opgørelse på, at studiegælden var faldet, og det var en glæde at se, fordi det nyttede noget at gå hen og betale dem ind. Så er det jo så tit, når man smerter lidt, så man synes, det nytter ikke noget, det flytter sig ikke ud af stedet. Men det er altså ligesom med studiegælden eller andet, altså det batter noget hver gang, man kan måske ikke rigtig mærke det. Og så var det en gang, at jeg fik 5.000 kroner i gave. Og så gik jeg sporen strejs lige med sammen ind i banken og betalte dem ind, og så sank det jo endnu mere. Nogle de ville måske have brugt det, ikke sandt? Men jeg tager det bare som et eksempel, for nogle gange kan man beslutte sig for, at nu skal der ske noget på det her område. Det er ikke en bevidst beslutning nu, at man siger, at jeg vil have mange lidelser. Men det kan faktisk godt være noget, man selv har været med til i mellemtilstanden med to fysiske liv. Man kan få lov til at se,
flere liv tilbage, og så kan man se, det der, det vil jeg gerne. Jeg vil gerne være et godt og et kærligt menneske, som kunne hjælpe mennesker og gøre sådan og sådan, og så kan man se, jamen, så mangler du nogle erfaringer. Og hvis man virkelig meget gerne, altså vil nå en speciel kærlighedstilstand, så kan det altså blive planlagt sådan, at man ligefrem får et liv med mange lidelser, som gør, for det er nødvendigt. Det er det, man skal forstå. Ingen lidelse er meningsløs. Ingen lidelse er overflødig. Altså, al lidelse har en mening. Hver eneste gang, og uanset hvem man er, hvor stærk eller blidt, hver gang man får en lidelse, så er der en mening med det. Og det er altså, at man skal udvikle sig. Og det er jo altså også det, som gør, at man kan begynde at lære at tage sin lidelse på en anden måde, hvis man begynder at forstå, at der er en mening med det. Det batter noget, det har en virkning, det har en effekt, det kommer videre. Altså, at det ligefrem er en hjælp for mig i min udvikling mod det mål, som jeg længes efter. Men det er klart, at her og nu, så skal man jo ikke længes efter lidelse. Hvis man er det, så kan man bare begynde at slå hovedet imod muren og stå og banke det. Så får man jo lidelse, så udvikler man sig. Man skal endelig opfylde lidelse. Altså, livet skal nok se sig, det man har brug for. Altså. Og jeg kan da godt forstå, at det kan være svært, hvis man er inde i en periode, eller måske ligefrem et liv, altså, som er tilrettelagt og planlagt på sådan en måde. Men nogle gange er det simpelthen også, fordi man har et stærkt ønske om en højere udvikling. Altså, så må man også gå igennem et bestemt pensum. Det kan også være nogen, hvis de vil igennem en eller anden, man vil læse på universitet, så mangler man jo eksamen, og så vil man tage det på rekordtid. Jamen, så skal man sørge for også et stykke arbejde for at gøre det lidt hurtigt. Men hvis man er så opsat på at gøre en ting, så er der altså nogle gange, at det, at man er så opsat på det, det gør altså, at så kommer der også en intensiv periode, hvor man går igennem en helt lille ting. Så det er jo det, kosmologien skal prøve at føre en frem til, at når man er i lidelsen, at det har en mening. Og det mest suveræne, man kan komme til at føle, det er faktisk, at man kan føle Guds nærhed, når man er i lidelsen. Når man er i den mest forfærdelige situation, den mest forfærdelige lidelse, at man så tænker, Gud er hos mig, og nu er det Gud, der modellerer mig. Det er Guds hjælp til, at jeg kan komme videre. Og der kan man jo altså nogle gange så altså komme til at lige opleve en fantastisk magi, fordi man er i måske sit livs sværeste situation. Men i det øjeblik, man kan se det som Guds hjælp til mig, og det er Gud, der arbejder med mig. Gud er hos mig. Så kan man altså måske få en oplevelse af tillid til livet, et tiltro eller forhåbning, som gør, at man faktisk kan tage meget svære smerter, som man før ikke ville kunne have betalt. Og der er nogen, der siger, at det ikke er et spørgsmål, hvordan man har det, men hvordan man tager det. Og der er det altså, at man kan lære at tage smerte på en helt anden måde. Og der er altså en opbygning af Guds forhold helt suverænt. Og det er det, der faktisk også i den sidste ende fører til en sådan mental suverænitet, så man kan tåle at blive tortureret i 9 timer, uden at blive vred og irriteret og ligefrem be for de andre. Det er takket være Guds forhold, at man kan komme til at kunne tåle sådan nogle ting. Der var også en gang, Martinus han skulle have en operation på et sygehus. Så var der nogen, der var meget bekymret for ham. Så sagde han bare, jeg kan tåle min egen smerte. Det synes jeg var meget interessant, han sagde det. Han er jo selvfølgelig meget fin og meget delikat, men det er interessant, han sagde, jeg kan tåle mig en smerte. Så jeg tror altså også, folk, som er meget i harmoni og balance, og som har et godt gudsprog, de kan måske også tåle mere, fordi at de går ikke psykisk ned på det, så at sige. Ja. Ja, men du, jeg siger det alligevel, fordi jeg kan jo lave mange dilemmaer for sig selv, fordi jeg har det dilemma i det, at når jeg har forsøgt at have den der bevidsthed, som du taler om, gudsforhold. Ja, så er det sådan, at jeg tænker, har jeg så ikke smerte nok? Altså, gør det så ikke ondt nok? Jeg ved ikke, om jeg kan forklare det. Altså, fordi så gør det tager jo lidt, det lindrer jo smerten. Ja. Og så snyder jeg mig om ved smerten. Nå, på den måde, altså, så... Altså, jamen, som jeg siger, man behøver altså ikke at slå hovedet ind i muren for at få smerter for at nyde. Man bør gøre, hvad man kan for at lindre smerten. Og hvis du kan lindre din smerte ved dit gudsforhold, så skal du også gøre det. Blandt andet kan man henføre til, at det drejer sig ikke bare om, hvordan du har det. Det drejer sig også om, hvordan dine organer har det, og hvordan dine celler har det, og hvordan dine mikroindivider har det. Og Martinus har jo udvidet næste begreb fantastisk meget i Bibelen. Så skal man jo... Ja, jeg elsker sin næste. Men hvem er min næste? Jamen, det virker som om, det kun er jøderne. Og lidt senere, så bliver det måske udvidet til alle mennesker. Men Martinus klarer også, at vores næste, det er også dyrene. Og derfor anbefaler han jo en vegetarisk føde, ikke sandt? Han siger, at vi danner skæbne på 3 vigtige områder. I vores relation til andre mennesker, i vores relation til dyrene, men også i relation til vores mikrokosmos. Og relation til mikrokosmos, det er, hvordan behandler jeg mine organer? Hvordan behandler jeg mine celler?
der forklarer han så, at vi er en guddom for vores indre verden, og vi kan plage vores mikroindivider med tobak og alkohol og gift og medicin og en lang række ting og usund mad. Men man kan også plage sin mikroverden med negative tanker og utilfredse tanker. Og så er det så, altså, hvis du har en smerte og en lidelse, nu synes du, nu skal det virkelig gå ud, så jeg kan udvikle mig. Men det er ikke kærligt nok for mikroindividerne. Man skal gøre alt, hvad man kan for at lindre smerten hos sine mikroindivider. Og hvis man opdager, at jeg kan lindre min smerte ved at blive til Gud, så skal man gøre det. Og det er at praktisere kærlighed til mikroverdenen. Okay. Man skal altså virkelig tage hensyn til sin mikroverden, og ikke bare... Hvis man ser, at der er en Guds mening med i det, ja. Og forstår en stor ja. Ledelse, så man ikke går ned på ja. Det, så kan jeg finde på, at der er et eller andet inde i mig, der kan finde på at komme og sige, at så har du nok ikke lært den lektie, du skulle have lært. Ja, okay. Men jeg er godt klar over, at jeg er bare nødt til lige at sige det højt. Ja, det behøver ikke at være sådan, men ellers så vil jeg også sige, at der findes også en anden mulighed, og det er det, at man skal gå igennem en vis mængde smerte og lidelse. Og den kan ikke forandres, men man kan tage den på forskellige måder. Martinus har jo så, der var en der spurgte om dødens mysterium, som bog nummer 11 der, og i kapitel nummer 2 allerede, kommer han ind på, hvad der skal til for at garantere lykken. Og der siger han så, at tro alene kan ikke garantere lykken. Præsten kan også blive ked af det, hvis hans kone eller hans børn og dør, og han bliver meget ulykkelig. Og selv den klogeste videnskabsmand kan også blive meget ulykkelig af forskellige kedelige omstændigheder i familien og sådan. Og så er Martinus inde på, at han mener, at der er to faktorer, som kan garantere lykken. Og det er, at man forstår det kosmiske verdensbillede. Det er, at man forstår alle livslovene. Når man så forstår alle livslovene, reinkarnationer og karma og årsager og virken og så videre, så kan ens gudsforhold blive udviklet til en sådan grad, at det kan holde alle smerter, hvad hedder det, sorgens og nedtrykthedens slagskygger ude fra individets område. Ja. Det vil altså sige, det han mener, man kan opnå med at forstå livslovene og bønnen, ikke også? Det er, at man kan gå igennem en smerte, ja, det uden... Smerte. Jo. Jamen, så skal vi til at snakke om fysisk smerte og sjælelig smerte. Men altså, man kan godt have en sygdom, som fysisk gør ondt. Okay. Ja. Og den har man bare, det bliver fint med at fortsætte, og det går stadig ondt. Men man kan mentalt affinde sig med smerten. Altså, det vil sige, at man kan med sin forståelse af livsloven og sin indstilling til Gud, så kan man tage smerten, uden at blive bragt ud af mental balance, uden at blive deprimeret og ked af at have det dårligt. Altså, hvis nu man er syg eller ondt, så synes man, det er en naturlov, så er jeg også nødt til at være nedtrykt og være ked af det. Men det kan godt være, at man skal igennem en slem sygdom. Det kan man have på, eller hvad ved jeg altså. Og syg er man, og det hjælper ikke noget, og man bliver ikke rask. Men man kan måske i den tilstand, der, hvor man er lammet, ikke, have et positivt livssyn og glæde sig over livet. Ikke? Men så er det, jeg siger, jamen hvis du er i en lammet tilstand, den giver den effekt, den skal have. Altså, har man en fysisk smerte, så giver den den effekt, det skal, for at følelseslægemet vokser. Men det er jo vidunderligt, hvis du kan tage den smerte og den udvikling, uden at du bliver destabiliseret, og uden at du bliver deprimeret og kommer ud af mental balance. Der er det, som Martinus peger på, det her med at optræne Guds forhold, og så forstå livets spilleregler. At der er sådan en mulighed for, at man faktisk kan gå igennem meget svære skæbnemæssige situationer. Men altså, skæbnen er stadig lige hård ved en, så at sige, fordi problemet løser sig måske ikke, men det er jo en kolossal gave, at man kan tage sig igennem det, uden at komme ud af balance. Men altså, man skal aldrig opsøge smerten, og er der overhovedet det muligt, for man kan komme af med den. Og så må man bare sige, jamen så slipper jeg det nemmere om ved nu, men så kan man være tryg for, at hvis det er meningen, man skal have mere, så skal den nok komme. Man skal ikke selv dyrke det. Det bliver jo sådan lidt sadisme. Når du taler om det der med den der smerte, ja. Kontakt af Gud, ja. Men jeg tænker også meget på, kontakt, hvad er det for en bevidsthed, der har bragt mig til det her, hvad er det for nogle valg, jeg har foretaget, jo. Der giver mig jo. Det her, altså gå ind og være hvad er mine tanker, ja. Hvad er mine følelser af det spil her, ja. Og få kigget på det og bevidstgjort det og på det der. Det er også helt suverænt. Det er også løsning på problemet. Det er vel også Guds mening. Jo, og det ligger jo. Og Gud bliver glad for jo. Det. Det er mere bevidst. Ja. Og det er også de her to faktorer, jeg siger. Det er forståelsen af livets love, og så er det mere følelsesmæssigt Guds forhold. Men han nævner begge faktorer nødvendige. Det er ikke, altså, han siger, at det er ikke bare det med Guds forhold, det er også det andet.
at man skal forstå livets love og forstå alle de, og det er det, du er inde på der, altså man skal ligesom kunne tænke det igennem og forstå, at der er nogle sammenhænge og nogle større helheder. Ja, ja. Ja, så når det at ske, og stadigvæk ikke kunne få det svar, og så begynder man at blive desperat. Så bliver det desperat. Så kommer det ud af et koncept. Det her nævnt, det har jeg nemlig også kørt op i her i tiden. Man skal øve sig lidt i. Men det er også den der hårfine balance, du snakker om med hensyn til at være martyr, altså vælge offerrollen. Rent faktisk, så kan man jo gå ind og beslutte, nu vil jeg beslutte mig for, at jeg vil ikke længere lide. Altså ja. Virkelig gå ind og sige det til sig selv mange gange. Det virker. Det går, og det virkede i går aftes. Ja, det kan du se. Du op i morges. Det skal, jamen, skal du gøre det igen. Bliv ved med at gøre det. Vælg at beslutte dig for, at nu er det her det nok, og nu vil jeg altså vælge noget andet i mit liv. Ja, altså, ja. Martinus har jo skrevet en artikel, som hedder Unaturlig Træthed. Og den er jo, det er fordi det sidder med boglisten, så er det bog nummer 16, der hedder Inkarnationsprincippet. Der er en af artiklerne, der er fire artikler i den bog, og det hedder Unaturlig Træthed. Og det er jo simpelthen et mesterværk, han har lavet der i offertænkningen, hvordan man kan så se, hvad følgerne bliver af, at man føler sig uretfærdigt behandlet, og det er synd for mig og så videre. Han har også berørt punktet i en lille kort artikel, der har været bragt i Kosmos nummer 1, 1980. Den hedder Svar på et brev til en syg ven. Og der er så en mand, som har haft nogle forfærdelige lidelser. Han skriver så et brev til Martinus og beklager sin nød, og så spørger Martinus, kan hjælpe ham. Og så var der nogle af medarbejderne, der synes, det svar, det var så godt, så det blev så tilbage som en artikel, og så var det jo ende i stedet for personens navn. Og det er også så god, så vi fører den faktisk ind på Martinus Institut som en lille brochure. Sådan, så det er sådan en god introduktion, ikke sandt? Og der forklarer Martinus så, at det er ikke hans mission at lave mirakelhelbredelse og helbrede ham. Det kan Martinus ikke gøre noget ved. Det er et forhold mellem ham og Gud. Så vil Martinus så forklare ham, hvad han så kan gøre og hvad han ikke kan gøre. Og så går jo hele det der svar fra Martinus side jo ud på, at netop forklare hele den skæbnemæssige side af sagen. Og så er der så et sted, hvor Martinus altså forklarer, at i det øjeblik, man tager ansvar for sin egen skæbne, det man siger, jeg er selv årsag til min skæbne, så begynder livskraften og livsløsen at springe tilbage. Og det synes jeg var meget interessant, og det var sådan meget kontant. Altså man kan sige, Martinus, han garanterer med, at livsløsen og livskraften begynder at strømme tilbage i det øjeblik, man selv indser, jeg er årsag til min egen skæbne, og at man tager ansvar for det. Og det er du også inde på, at man skal se de der sammenhænge og tage ansvar for det, ikke sandt? Og det er jo klart, at hvis man har ondt i hovedet, eller ondt i benet, eller et eller andet, så kan man ikke forstå, hvad har jeg gjort galt. Men altså i princippet må man altså forstå, at man selv 100% er ansvarlig for enhver detalje i sin egen skæbne. Ja. Hvis du sagde på et tidspunkt, at livskraft er det samme som glæde ved at være til. Det kommer at leve på glæde ved at være til. Ja. Så tænker jeg, at jeg er til. Og hvad så? Altså, glæde ved at eksistere. Jeg tænker også, at når jeg gør det, jeg har lyst til, ja, kommer glæden til mig. Og ud af min aktivitet, ja, kommer min livskraft, fordi jeg har gjort noget, jeg, ja, har lyst til at gøre, ja, det giver mig glæde, ja, og mere livskraft. Ja. Mere end bare at være til. Nå ja. Bare til, altså. Ja, ja. Jo, jeg er til. Ja, ja, ja. Det forklarer Martinus selvfølgelig også, at på længere sigt, det der står foran mennesket nu her i vores kommende udvikling, ikke? Det er, at vi skal til at være skabende væsener, vi skal til at være kreative væsener, og det peger han i den grad på, at vi vil komme til at leve i skabeglæden. Der er mange mennesker, de lever i forældreglæden, og er meget optaget af familielivet, men vi kommer mere og mere til at være optaget af at være kreative, og der kommer vi så til at leve i skabeglæden, og det giver en særlig glæde. Men altså, man kan sige, at det er jo på en måde et niveau højere. Glæden ved at være til, det betyder også det samme som glæden ved at eksistere, og det betyder, uanset hvad jeg oplever, så glæder jeg mig over det. Det er klart, at det er selvfølgelig dejligt og nemt nok, for nu har jeg været meget kreativ, og det gik godt, så føler man glæde over det, det er alle tiders, men det er da bare ligesom lidt mere suverænt, hvis man simpelthen kan føle glæde over alt, og simpelthen føle glæde over selve eksistensen, altså føle glæde over, at man kan opleve livet, det er ligesom, så kan man sige, så er man glad i alle situationer, men det er da vidunderligt, og det er der, det man skal stræbe efter, og prøve at gøre noget, som giver en glæde, og ja, ud fra en vågen bevidsthed. Ja. Der er det mere bevågen bevidsthed. For Hitler var sikkert også glad for det, han gjorde. Jo. Men hans bevidsthed var Vi gør det jo alle sammen så godt, som vi kan. Og det, vi gør godt, kommer tilbage med godt, og det, vi gør forkert, det kommer tilbage med forkert. Og det kommer tilbage med tilsvarende ubehagelige forandringer, eller konsekvenser.
Ja. Jeg har en lille filosofisk ting. Du snakkede om, at hvad det hedder i den ene af dem, at jeg ikke var tanken. Ja. Fordi du kunne styre dine tanker. Ja. Men hvad er tanken så, følge Mathias? Eller hvad er, hvor ligger den her i systemet? Ja, hvis jeg skal slippe lidt nemt om ved det. Ja, det kan du ikke. Jo, altså. Der er et sted, hvor Martin, hvis nu vi siger, at det her det er jeg, og det er skabt, og vi er skabt, det er sandt, det er livet, ikke? Så er tanker, det er jegs forbindelse med energiernes verden, det er jegs forbindelse med livet, ikke? Altså, der er et jeg, som er selv eller centrum, ikke sandt? Og det har sådan en forbindelse med energierne, så det skabtes verden, ikke? Og tanke, det er den forbindelse, der er imellem jeget og det skabtes verden. I stedet så siger Martinus også, at tanker, alle tanker er børn af begæret, ikke? Altså, vi har jo ligesom et livsbegær. Han taler altså om, at vi har et X2, som er en skabeevne og en livsoplevelsesevne. Og det er simpelthen det der drivkraft i alt, hvad vi gør og hvad vi foretager os, ikke sandt? Og det er jo så også det samme som vores tanker på en måde, ikke? Og alle mennesker, alle levende væsener, de er optaget af at opleve det behagelige og undgå det ubehagelige. Så gør de et eller andet for at undgå det ubehagelige, og så gør de noget for at opleve det behagelige. Så den proces, der gør det, det er faktisk, hvad jeg så også vil kalde for tanken eller tænkningen. På et andet niveau, så siger Martinus også, alt hvad der er skabt, det er udkrystalliseret tanke. Altså bord og stole og projekter, sådan, det er udkrystalliseret tanke. Jeg er også selv meget optaget af det her med intelligent design og naturen og så videre. Det giver jo også et aspekt på tanken, ikke sandt? At det er tanken, som organiserer alt i det skabtes verden. Naturvidenskaben, de tror på, at det hele startede med Big Bang, og så er der heliumatomer og brintatomer i den, og oprindelige gasskyen. Og takket være tilfældige reaktioner i lange baner, så opstår der mere og mere komplicerede molekyler. Til sidst så opstår livet, så opstår bevidstheden. Og de mener simpelthen, at bevidsthed er et biprodukt ved den fysiske materie. Den fysiske materie, det er det primære. Og så på grund af, at der er blevet nogle særligt komplicerede neurokemiske fysiske forbindelser, så opstår bevidstheden som et biprodukt af materien. Og der er jo Martinus direkte modsat. Materien er materiale for bevidstheden. Og så kan du så sige, jamen altså man kan også sige, at materien er materiale for tænkningen. Altså det er tænkningen, som simpelthen manipulerer med det materiale, der findes. Og der findes altså åndelig energi, og der findes fysiske energier, ikke sandt? Og det er jo ligesom tanken, der former det, ikke sandt? Så på den måde er det også interessant. Alt skabt, alt hvad der overhovedet findes, det er udkrystalliseret tanke, ikke sandt? Så på den måde vil jeg så sige, det er jo faktisk skabeevnen eller tanken, som ligger her. Det er jeg, som sætter det i verden. Men ellers er det også tit simpelthen tænkningen, ikke sandt? Det er jo, at som jeg siger, at man har nogle ønsker og nogle længsler og nogle begær, ikke sandt? Og, man, og det sætter så en proces i gang. Hvordan kan jeg få opfyldt mine ønsker, længsler og begær, ikke? Og den proces, der går i gang for at få opfyldt ønsker, længsler og begær, det er jo tænkning. Altså man begynder over, hvad kan jeg gøre for at havne derhenne? Jamen, der er en hedder Erik Klavon fra Odense Universitet, som har skrevet en doktorafhandling om jeg. Og han mente, at jeg var en del af bevidstheden. Men Martinus, han siger det altså ligesom, at jeg er uden for bevidstheden. Og det kan man selvfølgelig diskutere meget. Jeg kan godt se fra en materialistisk synsvinkel, så er det jo svært at overskue. Men man kan sige, at hvis nu at der for eksempel er en bilist, så er jo bilen, det er redskabet, og manden, det er brugerne af redskabet. Der er jo ikke så meget i tvivl om, hvad der er redskabet, hvem der bruger. Altså bilisten bruger bilen, og cyklisten bruger cyklen. Og så kan vi også se her, jamen det er jo bevidstheden, som bruger kroppen. Og så er det jo bare, man skal gå endnu længere skridt. Jamen er der så også en, der bruger bevidstheden? Og det siger Martinus, ja, det er der. Der er en, der bruger bevidstheden. Og det er den her meget neutrale, jeg eksisterer, jeg oplever. Nu bliver jeg også selv lidt ældre og tyndhåret og gråthåret, men jeg føler jo stadig, at jeg er den samme. Jeg føler jo faktisk ikke, at jeg på den måde bliver gammel. Jeg føler, og det har noget at gøre med, at jeg er evigt. Man føler jo, at jeg eksisterer. Selvfølgelig kan jeg godt se, at jeg oplever noget andet nu, end da jeg var barn og ung, og oplevelsen er forskellig, men et eller andet sted inden, jeg føler mig ikke engang imellem som Søren Hansen, og engang imellem som Folmer Fransen. Og jeg føler mig altid som mig selv. Altså, man har sådan meget, jeg er mig, og jeg er den samme. Selvom tingene forandrer sig, det er og det er altså det her jeg, som Martinus siger, det er den øverste
chefen i levende væsen, og det er uden for det hele, og det er jeg, som har tankerne, og det er jeg, som har bevidstheden. Altså, det er altså en instans, så, som er udenfor. Men du så med den kategori, at jeg står stille, mens tankerne, og så bevæger tankerne, og så verden bevæger sig omkring tankerne? Ja, sådan, ja, Martinus han ser det sådan, at alle livsoplevelser er baseret på kontraster, og på en måde, så er jeg det samme som stillhed. Man kan sige, at hvis en ting er evig, så forandrer den sig ikke. Hvis nu jeg bliver fra det til, så har det jo forandret sig. Så er det jo ikke evigt. Så hvis noget virkelig er evigt, så er det uforanderligt. Og det vil sige, at hvis, altså, så kan der ikke være nogen bevægelse i det. Så derfor mener Martinus altså, at i denne jeg-struktur findes der ikke nogen bevægelser. Fordi bevægelser hører til i de skabtes verden, i det foranderliges verden, men det er evigt, uforanderligt. Men han siger om jeget, at det er jeget, som sender energien ud og som modtager energien. Eller han siger, at det er jeget, som holder bevægelsen ved lige. Men han har nogle meget svære analyser af, og han ser, han oplevede med sin kosmiske bevidsthed, hvordan bevægelsen gradvist fortoner sig ind i stilheden. Han sagde, at han fik kosmisk bevidsthed gennem det, han kaldte for den gyldne ilddåb. Det var det højeste, man kunne opleve. Han oplevede et gyldent ocean, en guldglorie, som gjorde, at alle levende væsener var ét væsen, og at alle levende væsener smeltede sammen til Guds glorien. Og så siger han, at han kunne opleve, at der var nogle vibrerende gyldne tråde, som kom til en vis rand, og så blev det stilhed. Altså, de bevægede sig den ene ende, og så gik de ind i stilheden. Altså, det var ligesom, at de gik ud over sansernes horisontrand. Men jeg har altså den natur, ifølge Martinus, at det er alt, hvad der eksisterer. Han siger for eksempel, at hvis man tager alle kontraster i et sted, så ophæver de hinanden. Hvis man for eksempel forestiller sig, at man kunne tage alle positive elektriske ladninger i verden, og lægge sammen med alle negative elektriske ladninger, så fik de ladningen 0. Hvis man tager alle positive, alle nordpoler og alle sydpoler og lægger dem sammen, så får man 0. Hvis man lægger alle negative tal sammen og alle positive tal sammen, så får man 0. Hvis man tager det hvide lys og tager et prisme, så får man alle farverne. Men hvis man også omvendt tager alle farverne på en plade af plåden, så bliver det hvidt. Det vil sige, at hvis man samler alle farverne, så bliver det også 0. Så det her x1 eller jeg er noget meget mærkeligt, fordi på den ene side, så opleves det som ingenting, men i virkeligheden, så er det alting. Det indeholder alt, og det indeholder alle kontraster. Men i og med, at det indeholder alt og alle kontraster, så kan det ikke opleves. Så jeg, det er, ifølge Martinus, alt, hvad det eksisterer, men det er utilgængeligt for sansning. Og det er altså, det er stilhed. Men han siger så, det er jeg, som holder bevægelsen ved live, eller det er jeg, der sætter bevægelsen i gang, men i sig selv, så er det ikke bevægelse. Det er det faste punkt, som man kan også nogle gange sige, hvis man skal skubbe en bil, og det er noget lidt, som man glider, man skal ligesom have et fast punkt at stå fast på. Og det lyder lidt mærkeligt, men det siger Martin, altså dette jeg, det er et fast punkt, som ikke er bevægelse, men det er det faste punkt, som sætter bevægelsen i gang. Så på den måde så, at man kan sige, at jeget har en natur, som ikke har noget som helst sidestykke her i det skabte verden. Vi kan næsten ikke gøre os nogen forestilling om, hvad jeget er, fordi vi er vant til at arbejde med relative ting. Men du kan ikke engang huske lige, jo, du spurgte om jeg er bevægelsen, jo, han siger altså, at jeg er den ubevægede bevæger. Det er en årsagsløse årsag. Det er årsagen til alt bevægelse, men i sig selv er den ikke bevægelse. Ja. Men det du siger, er det så, at det er den indre stillhed og den ydre stillhed på én gang, der giver den? Nu kender jeg ikke til begrebet den ydre stillhed. Altså, hvis man er fuldstændig lejende som Martinus, okay, ja. Så har han stillheden inde i og hører stillheden udefra også på én gang. Er det sådan? Nu springer jeg lidt. Det var, når jeg læste den her bog med Eckhart Tolle om Nuets kraft. Ja. Så har jeg tænkt på, hvor er det, han vil hen med alt det her, og hvad er det egentlig, han oplever og sådan noget. Ja. Og jeg har indtryk af nogle gange, at det, han faktisk tilstræber med at stoppe tankerne og opleve stilheden, er faktisk, at han på en måde tilstræber en slags oplevelse af jeg, ikke? Ja. Og det virker også, som om han har haft nogle kosmiske oplevelser, hvor han faktisk har fået lov til at opleve jegs natur i form af den der stilhed. Det kan jeg godt forestille mig, altså. At jeg ikke selv har haft sådan en oplevelse, men jeg kan godt forestille mig netop altså ved at gå ind i den her stilhed, at det faktisk kan åbne for en intuition med nogle kosmiske oplevelser, så man på den måde faktisk får lov til at opleve jegs natur. Det er også muligt, at man... Men altså, Martinus han fortæller, at han havde den der oplevelse, så var det mere det, altså det ydre, det forsvandt simpelthen, han siger, da han fik den her den gyldne ilddåbe, da han blev indviet, så siger han, han oplevede, at værelset forsvandt, huset forsvandt, hans krop forsvandt, alt det skabte forsvandt. Altså, at han fandt sig i det der element, som faktisk er forudsætningen for det skabte, ikke sandt? Så der kunne man måske ikke tale om en ydre stilhed.
eller i alle fald så kan man sige, at han kunne så opleve på en måde, at den stillhed, det var han i ham selv, smeltede sammen med guddommens stillhed, det smeltede sammen med den stillhed, der var i alle andre levende væsener. Og han kunne føle altså, at der var et element der, som faktisk gjorde alle til ét. Der er også nogle gange, man spørger, hvad skal vi med de der meget teoretiske analyser? Men selvom det er meget teoretisk med det, så vil det være en fabelagtig erkendelse. Jeg er ét med alle andre væsener. Det vil jo se helt anderledes tolerance og sympati og kærlighed. Og tænk, hvis man kunne få en oplevelse. Vi er ikke, vi er samme kød og blod. Og få den der samhørighed, som man kan have med sin partner i familien, ikke? Men det er jo fabelagtigt at have det med alle mennesker og med alle dyr derude i verden. Der findes en lille bog, som hedder Omkring min missionsfødsel, og det er bog nummer 4. Og det er den eneste bog, hvor Martinus fortæller om sig selv. Og der fortæller han så om de her oplevelser, som han, derpå ved han fik sin indvielse. Og den ene, den kalder han for den hvide ilddåb. Og det har noget med en Kristusindvielse at gøre. Og så taler han om en gyldne ilddåb. Og det var oplevelsen af at opleve Guds bevidsthed og opleve samhørighed med alle andre levende væsener. Og så også opleve det der mærkelige fænomen med, hvordan en bevægelse kan fortone sig ind i stilheden. Men det kan altså også gå den anden vej. Så stilheden kan være årsag til en bevægelse, og bevægelsen kan gå ind i stilheden. Han har i livets bog, bind 3, skrevet 80 sider om det her fænomen. Han kalder det for jegs vending af energierne. Og jeg vil ikke sige, at jeg var meget klogere efter at læse de 80 sider der. Ja, det er i hvert fald meget svært at forstå, men altså, han har virkelig brugt mange. Her har han skrevet livsmysteriet løsning i 12 grundfacetter. Men så har han lidt senere uddebatteret det til 63 livssubstanser. Her har han holdt ved 12 detaljer, og så har han så spændt det ud til de der 63 detaljer. Så der gør han det. Og der er så en af detaljerne, han forklarer, hvordan jeg vinder energien. Hvordan altså der kan komme energi fra bevægelsernes verden, som går i stilheden, og som derefter går ud i bevægelsen igen. Altså at man får et indtryk, som man bagefter giver udtryk for. Og der mener han så altså, at denne bevægelse har været inde og vende i stilheden, den været inde og vende i jeg. Den har altså faktisk været inde i et stillhedselement, inden det kom ud igen. Og han siger netop om denne jegs vending af energierne. Der findes ikke noget sidestykke til det i det skabte verden. Der er alt i det skabte verden, der har en begyndelse, og det har en slutning. Og det vil sige, har jeg et kabel, der har en begyndelse her, så ved jeg, at det slutter et andet sted. Men det er så det der så ufatteligt med de der gyldne tråd. De begynder her, men de slutter ikke i den anden ende. Det vil altså sige, at opleve et fænomen, som på den ene side er skabt og timeligt, og på den anden side er evigt, det har vi aldrig set med vores øjne i denne fysiske verden. Og slet ikke i den materialistiske videnskab, de arbejder kun med, hvad der kan måles og vejes, altså hvad der er skabt. Så det er noget, som vi slet ikke har mødt i denne verden. Og Martinus forklarer også, at det kan ikke komme til at videnskabelig vej, intelligensmæssig vej. Det kan man kun gøre ved intuition, eller ved en intuitiv erkendelse. Altså man skal have en stærk intuition, eller ligefrem altså kosmiske glimt eller kosmiske oplevelser. Det er vejen til at kunne opleve det. Og jeg har da også hørt om mennesker sådan en gang, når jeg ved ud af, at der er folk, som har fået nogle spontane åndelige oplevelser, hvor de faktisk har oplevet noget af den der karakter med jeg eller med stilheden. Og altså også noget med det umanifesterede. Altså det jeg er jo på en måde umanifesteret, det er jo ikke givet sig til kende endnu. Og det er også nogen, der ligesom har haft den oplevelse af, at der ligger noget umanifesteret som forudsætning for det manifesterede. Altså noget manifesteret, det er noget, det er skrevet, det er handlet, det er lavet, det er skabt. Ikke? Hvor kommer det fra? Så er der altså noget, som noget ikke er manifesteret, som har manifesteret det. Eller man kan sige, at det er skabt, jamen så er det en skaber, der er skabt. Ikke? Og det er der altså nogen, som i sådan nogle kosmiske øjeblikker faktisk har fået en personlig oplevelse. Altså, jeg prøver jo på at forstå det teoretisk, det Martinus har skrevet, men jeg har hørt nogen fortælle, at de selv har fået sådan nogle oplevelser. Ikke? At jeg oplevede, at der var noget umanifesteret, som var baggrunden for, at noget blev manifesteret. Det er jo meget fascinerende. Men den der bog, beskriver han simpelthen, hvad der sker i den der oplevelse, den der indlåb, du snakker om? I den der bog nummer 4, ja. Er relativt kortfattet, men hans hovedværk Livets Bog i 7 tykke bind, kommer han tilbage til det i Livets Bog bind 6, De Gyldne Trådes Mysterium. Der går han ikke så meget lige på sin egen person. Men der går han ind på det generelle, og der får man altså analyser for alle pengene. Og Livets Bog, bind 6, det er på 400-500 sider. Nu det er jo altså ikke det hele, men altså, der tager han det altså meget, meget grundigt. Så hvis du virkelig vil prøve at sætte sådan ind på et dybere niveau, nej altså, han bruger på måske 2 sider på at skrive, hvad han oplevede i den gyldne ilddåb, og 2 sider på den hvide ilddåb, og det er sådan en slags
kort introduktionsbog, men sådan de dybere ting i forbindelse med. Først lidt gennem dig. Kunne det ikke tænkes, at jeg kunne være identisk med det kollektivt ubevidste? Det er jo Stein, der arbejder med det, eller Jung, der arbejder med det kollektive ubevidste. Der er forskel på jeget og bevidsthed. Hvad er bevidsthed? Jo, altså bevidsthed, det er evne til at opleve, og det er evne til at handle. Det vil sige, at bevidsthed er evne til at virke ind på materien. Altså enten nu er åndelig eller fysisk materie. Du har en bevidsthed, som så kan gøre noget ved materien. Du kan flytte den åndelige materie, eller jeg kan lave en stol, eller så videre. Så det vil altså sige, at bevidsthed er evnen til at opleve, og bevidsthed er evnen til at skabe. Men det vil så sige, at bevidsthed, det er et redskab for jeg. Jeg, det vil gerne vise til kende. Det vil gerne sætte materien i bevægelse, enten i noget åndeligt, hvad det gør, og er åndelig vej, eller det vil vise, når det giver en omfavnelse, det vil bage en kage, eller det vil gøre et eller andet, det er sandt, det har bestemt sig for at gøre. Det kan det gøre ved hjælp af en bevidsthed, fordi bevidstheden kan virke ind på materien, ikke? Men altså, det bevidstheden, den bliver brugt af jeget. Altså, det er ligesom, altså, der er forskel på jeg og tankerne. Altså, det er der et jeg, som har tankerne, og man kan styre sine tanker. Og det vil altså sige, det er også et jeg, som har en bevidsthed, som til en vis grad kan styre sin bevidsthed. Så Martinus siger altså, at udover den kollektive bevidsthed, så findes der på et dybere niveau noget, som er kollektivt. På et meget, meget dybere niveau. Og det er så altså også uanset, om det er mineral, eller det er planter, eller det er dyr, eller det er væsen i den andre verden, så er det simpelthen ligegyldigt, der har de noget meget dybt universelt. Og det er altså, de har det der jeg, som er fælles. Det kollektive ubevidste vil jeg måske sige, at det kan være noget, som mennesker har, eller dyr har. Altså det er lidt mere lokalt. Det vil ikke være så universelt med jeg, og så er det på en måde altså også på lidt lavere niveau. Men altså, hvis man skulle forklare det kollektive ubevidste ud fra Martinus' analyser, så går det jo ved, at vores bevidsthed, altså sådan vores mere skabte bevidsthed, den mere timelige bevidsthed, den er skabt af de oplevelser og de erfaringer, vi har haft. Martinus forklarer, at meningen med den fysiske verden er at skabe en kosmisk bevidsthed. Mineraler er bevidstløse på det fysiske plan. Planter har lidt mere bevidsthed. Og dyr har endnu mere bevidsthed. Og vi har mere bevidsthed. Og vi skal få en fuldkommen kosmisk bevidsthed. Så meningen med den fysiske verden, det er altså, at vi skal skabe en bevidsthed i kraft af erfaringer. Og nu regner Martinus med et evigt liv. Han regner med et reinkarnationsprincip. Det vil sige, at alle vi mennesker, der sidder her, vi har været planter engang. Alle sammen. Og vi har været gobler, og vi har været fisker, og vi har været det hele igen, ikke sandt? Og det vil sige, at vi har en kolossal fælles erfaring. Og denne fælles erfaring har været med til at bygge vores bevidsthed op. Så på grund af, at vi har en kollektiv fælles fortid, så har vi jo på den måde også en kollektiv bevidsthed. Det er sikkert, at det er en kosmisk bevidsthed. Det er altså rejse, hvor jeg uendelig kunne blive ved. Der var ingen grænser opad eller nedad. Og det kan man jo forstå, når man går ind i matematik og fraktalerne. De fraktaler kan bare køre og køre og køre. Det er en evig rejse op og ned. Og der er det så, det hører med til Martinus forklaring, betingelsen for en evig livsoplevelse er en evig adgang til kontrasterne. Men det er jo ikke det, at det er det, at man kører rent lys, mørk og lys, mørk, som du kan se her. Det er ligesom, når du ruller en snebold om vinteren. For hver gang du kører et lag på, så vokser du alligevel. Så det er alligevel tale om en evig vækst. Ligesom, altså, det kommende år bliver ikke det samme som det foregående år. Men det er det samme system. Vinter, forår, sommer, efterår, vinter, forår. Det er det samme cyklus. Men i og med, at du er blevet klogere for hver gang, der er gjort noget, så bliver det nye år alligevel forskelligt i forhold til det andet, ikke? Jo, ja, det forstår jeg. Men går spiralen så ind og starter midt igen? Aldrig. Nej, den, det gør den så ikke, men det er der også en god forklaring på. Ja. Men du fortsætter ud i makrokosmos. Du har din fremtid ude i makrokosmos. Jo, jo. Men når det så kommer til det, så er det faktisk det, at du kommer overhovedet ikke ud af stedet. Fordi at størrelse afhænger af de øjne, der ser det. Det set afhænger af øjnene, der ser det. Hvis nu du tager en ært, ikke sandt? Det er et kæmpe stort univers for en lille elektron, eller måske en menneskehed nede på en lille elektron. Så er det der ært jo det samme som hele universet, ikke? Men for vores mennesker var så en ært jo en lille ubetydelig støvkorn, ikke? Er en ært stor eller lille? Jeg vil have svaret. Jamen for en elektron er den stor, og for en galakse så er den lille. Jamen så er det Martinus siger, der findes ikke nogen absolut størrelse. Størrelse opstår først, når det bliver oplevet. Og så er der vendt det oplevelse i forhold til min struktur. Og så er det simpelthen sådan, du vil altid have en uendelighed af væsner, der er mindre end dig, under dig,
hvordan uendelighed af væsener der over dig. Nu synes du, når nu bliver jeg klodet i næste spiral, så bliver jeg, så vokser jeg. Nu rykker jeg nok snart i anden division og første division og Superligaen. Men du kommer i virkeligheden ingen vegne, fordi der vil altid være uendelig mange væsener, der er større end dig uendelig. Og derfor behøver man ikke at begynde forfra, fordi at der er egentlig ikke nogen bevægelse i det. Du er i centrum hele tiden. Det gør så Piet Hein, han har lavet et brug, og han siger jo, at det jo ikke er nogen hasarderet. Han siger, jeg er verdens centrum, og det er jo ikke nogen hasarderet dom, fordi resten er jo udenom. Og det vil sige, hver enkelt menneske er simpelthen centrum i universet, ikke sandt? Resten er udenom. Og sådan er det altså faktisk også med udviklingen, ikke? Jeg er centrum i udviklingen. Der er lige mange foran mig, og der er lige mange bag mig, og der er lige mange, der er større end mig, og lige mange, der er mindre end mig. Så på et niveau, så kan man godt sige, at jeg vokser og bliver større og større og større, men fra en absolut synsvinkel, så bliver den faktisk ikke overhovedet større. Og derfor kan man sige, at det er ikke noget med at begynde og slutte, fordi det har heller ingen begyndelse og slutning. Det er en evig proces, men han bruger sådan et smukt udtryk, at vi er evigt kosmiske rejsende. Altså, vi er alle sammen evige væsen, og vi er på en evig rejse, og det er jo et fantastisk tale. Han siger også, det er livets tale, det er jo en fantastisk underholdning. Så med atomer, molekyler, celler, organer, solsystemer, kloder, planeter, galakser, det er jo det ene sceneri, der ruller ind over os efter det andet. Så det er selvfølgelig meget svært at forklare meget kort, for det er jo meget, meget omfattende, men det er jo mere på teoretisk basis, at Martinus kan forklare betingelser. Ja, nu tror jeg, at vi er ved at nå det seneste. Markeret med to streger, adskillelsen mellem den fysiske og den åndelige verden. Og det, der ligger under, ligner, det er den fysiske verden, hvor her har mineralrige, og planterige og dyrerige. Og så har vi så noget af det rigtige menneskerige. Og det er jo så livets træ. Det er altså den guddommelige verden. Det er livet. Det er livets træ. Og så her begynder så livets skole med udvikling af visse mineraler og planter og dyr. Men altså, her er vi faktisk kosmisk bevidstløse. Det er den kosmiske død. Altså, når man er en ateistisk materialist, der tror på materien og der tror på døden, ikke sandt? Så siger Martinus, så er han også et kosmisk dødt væsen. Han taler også om, at den fysiske verden er en lille og en trang livmoder. Altså, foster, det er morens livmoder 9 måneder, og så bliver det født ud til en ny spændende verden. Men det er jo ikke meget plads at sprælle på derinde. Men altså sådan siger han også, at den fysiske verden, den er så lille, og den er så trang, ikke sandt? Så den fysiske verden er betragtet som en lille, trang livmoder. Og så er det sådan, at på kosmisk bevidsthed gennemgår en stor fødsel, så bliver man født ud. Men så længe man er i den kosmiske livmoder, så er man faktisk i den kosmiske dødszone, det kan man godt sige. Man er i en kosmisk bevidstløshedszone. Altså så længe man ikke er kosmisk bevidst, så er man kosmisk bevidst løs, så er man jo faktisk død. Og her er man så kosmisk bevidst, og der er man så levende. Tak for i aften. Tak for i aften.